Den sidste weekend i juni måned, 25. til 27. juni, har vi altid haft vores traditionelle bluehorse, dressur og fødselschampionat. Og i lang tid har vi haft planer om at udvide det med flere aktiviteter. Så fra nu af, fra i år, hedder det Blue Horse Sommerfestival, 25. til 27. juni. Udover vores avlsarrangementer, Blue Horse dressur og fødselschampionat, har vi landstævneklasser, klasser, og en følgeauktion i samarbejde med DV lørdag aften. Martin kan fortælle lidt mere om vores aftalsarrangementer. Værsgo, Martin. Tak for det, Christian. Ja, helt traditionelt som vi plejer, så holder vi vores følgechampionat lørdag, og det løber af stablen lige når, lige når vi har afsluttet finalerne for de 3- og 4-årige dressurheste. Så om fredagen er der kvalifikation, som Christian også kommer ind på, øh, for de 3 og 4 års dressurheste. Og øh, der bliver så udtaget heste til finalen til lørdag formiddag. Derefter så kører vi videre med følgeterminatet, og så om aftenen slutter vi af med noget godt, godt at spise, og så er der en følgeaktion efterfølgende. Så det glæder vi os utrolig meget til. Og jeg synes, at jeg har været ude og se de her følgekollektioner -til, -føl til auktionen. Det ser virkelig lovende ud. Der er virkelig nogle rigtig smarte og fine følge, som vi har udtaget i samarbejde med Dansk varmblod. Så vi glæder os utrolig meget til nogle hyggelige dage sammen med jer avlere og rytter og hvad der nu ellers dukker op. Så husk at melde til vores føl og der er sidste tilmelding den 10. juni. Jeg giver ved ordet videre til Christian Struk igen. Tak. Udover arrangementet, som Martin har beskrevet, har vi landstævne, der har været tidmændingslut i, næste, i sidste uge. Øh, og alle klasser er faktisk optaget, det er vi utrolig glade for. Udover vores landstævne klasser har vi øh, lige fået programmet krydder med lidt ekstra indslag. I og med, at øh, der er en speciel uvm udtalelse til vores stævne, Danmarks bedste rytter kunne ikke være med til den udtalelse, der foregår på Williamsborg, og derfor har vi øh, den mulighed for at se, jeg tænker, de bedste rytter med deres bedste heste her på Blue Horse, til en kort UVM-udtalelse lørdag eftermiddag og søndag eftermiddag. Læs mere om det på vores hjemmeside og på Facebook, og samtidig vil vi bede jer om at holde jer opdateret omkring coronareglerne, øh, som kan ændre sig hele tiden, men vi holder hjemmesiden opdateret, Følg med der, og vi håber, vi ses den sidste weekend i juni, 25. til 27. juni til Blue Horse Sommerfestival.